HandiArt. Denne gang i år 2016. Og HandiArt er en tilbagevendende årlig international kunstudstilling, som sætter fokus på folk med mentale eller fysiske handicaps. Her i den her video vil vi vise jer, hvordan det foregår, og jeg håber, I vil nyde turen. Velkommen til. Ambassadør og protektor for Kulturforeningen. Og det er jo rigtig glædeligt, at endnu en gang at det lykkes, det store arbejde, I frivillige jo gør med det her, at få stablet det på benene. Og jeg ved, at det betyder rigtig meget for dem, der kommer her. Også dem, både kunstnerne, men også mange af dem, som kunstnerne jo kender. Fordi vi ved jo godt, at nogle af dem er jo også lidt udfordret i hverdagen med forskellige handicap og ting, der følger med. Og der er det jo meget skønt at være samlet her de næste 3 dage og kan vise, hvad man kan, og få lov til at fortælle om det, der ligger bagved mange af de ting, som man har malet, tegnet osv. i forhold til kunstværkerne. Så jeg vil bare ønske rigtig hjertelig velkommen både til alle kunstnerne, for det er sådan set jer, vi er kommet for at se jeres kunstværker. Bare rigtig hjertelig tillykke med endnu en handiart, som tegner rigtig, rigtig godt her i det gamle Hvide Hus. Det er vi rigtig glade for. Prøv at prøve med det hele. Vi kunstnere vil gerne forbedre vores omgivelser med vores kunst. Det er ligegyldigt, om vi er handicappede eller ej. Alle former for kunst er kunst. Nu vil jeg citere Obama, der siger, vi skal tænke stort. Vi skal handle stort, vi skal handle kærligt. Det synes jeg passer også her. Jeg vil bruge et billede. Livet er vunden. Pinen er drømmen. Lad os være et. Lad os forenes med eller uden handicap. Det drejer sig ikke kun om at komme med noget nyt. Noget, som aldrig er blevet vist. Nej, det er meget større end det. Vi skal vise noget, som er vigtigt, som er væsentligt. Verden har brug for det i disse mørke tider. Og jeg synes også, at her har vi noget ærlig kunst. Desværre er der mange museer, der mundvæge viser vanvittige ting, bare fordi de aldrig er blevet set. Så som nogle gadelygter, som man har revet op af jorden og sat på hovedet på et gulv på et museum. Den slags ting. Det er bare for at blive bemærket og for at få arvet. Det er ikke kunst. Så jeg håber, at denne udstilling vil give jer smag på at få at komme næste år igen. Thank you everybody. I think you are my friends. I know you now. I've seen you every year and I'm proud of you.
Nej, hallo. Giver mig lysten til at skabe. Giver mig lysten til at blive ved med at udvikle mig. Blive ved med at skabe nye billeder. Og blive ved med at glæde folk i de billeder, jeg laver. Kan godt lide mellemlyst en liv, at det er fra en del af spørgsmålet. Grunden til, at jeg godt kan lide, at arbejde der kunstneristiske, det er, at som jeg også lige har forklaret, at for eksempel så kan du tage noget ståltråd, som egentlig ikke ligner noget, og forme det op, sådan, så det ender med, at ligne noget. Det er nøjagtigt det samme med billeder også, at du kan nærmest give dybde i, gøre, at de virker mere gadiv-agtige. Beschäftigung Ablenkung Wahrheit Wille ja das wäre so okay it's being busy and it's being when you are involved in problems that you have a task that you are not so busy with problems Ablenkung und Langeweile Erfüllung Yeah, sometimes a little not for not being bored. Konstruktion ausprobieren, etwas Neues, was Neues erreichen. Okay. Reaching new things, trying different constellations. Ja, Euphorie ist das meistens. Euphorie, glücklich. Gefühle so und dann hinterher, wenn es fertig ist. Okay. Eintreten. It's euphoric and the feelings that come when it's finished, when it's done. Und wenn es anderen hilft. Okay, and if it helps others.
hvad kunst gør for mig, det gør, at jeg føler mig lettere. Det gør, at jeg kommer af med en masse indestængte følelser. Det kan være alt fra vrede til glæde til frustration. Det hjælper mig i hverdagen med at holde jordforbindelsen og få ting ud. Så ja, grunden til, at jeg er kreativ, er, at jeg føler, at jeg bliver lettere, og hverdagen bliver nemmere for mig at håndtere. I'm Julia Rontes. I'm a blind person, and I was painting since all my life, since I was a child, little child. And I have an accident when I was a young person, 17, and I lost my eyes. And I have lost nearly all my eyes left, and now I can see nearly anymore. But I paint because it's my life, and I want to continue to paint, and I want to live from that. Jeg gør mig glad at sidde og tegne, og jeg bruger det meget som terapi, især det her mønster. Det har jeg brugt meget, og her i den her tegning, der kommer jeg ud med mange af de skøre og sjove tanker, jeg har. Og så jeg har altid tegnet i mit liv, og altid godt kunne skabe nyt. Og ja, det følte jeg bare var noget af det, jeg altid har haft glæde ved at finde ud af.
hard to do. Nothing to kill or die for. Postkort og billeder og sådan noget. I år har jeg faktisk fundet et fint billede, jeg har købt. Jeg synes, det er dejligt, at I gør det hvert år. Jeg synes, det er meget inspirerende. Og vi kommer hjem med en lille ting hver gang. Den er kommet ned i tasken allerede. Vi finder lidt hver gang. Og nu har jeg lige stået og snakket længe med den søde dame fra Spanien, som jo ser dårligt, og det var meget spændende at høre, hvordan hun har lært at tegne så godt af og male så godt. Men har jeg jo mange gode, og så var jeg glad over at se, at Marietta var her. Det har jeg ikke set, de har været før, men det er fantastisk. Altså, jeg synes, det er utroligt inspirerende meget. Så jeg håber, I bliver ved at komme alle sammen. Jeg synes, det er en helt fantastisk samling. Det er virkelig inspirerende at komme her. Jeg selv kunstner, så jeg får rigtig meget ud af at komme sådan et sted. Jamen, jeg synes, det er et rigtig godt sted at mødes med kunsten, i og med også, jeg bliver med. Gang efter gang, når der er udstilling, selv både forår og efterår, må jeg ned på tiden simpelthen i min DNA. Jeg skal ned og se alle de flotte ting, som de forskellige personer her er til stede, der laver det. Det er jo meget varieret stoffet også, og jeg er meget, meget glad for det, og det er inspirerende alle steder. Men jeg skal passe på ikke at have for mange penge med, ellers så køber jeg alt. Hvordan synes du, HandiArt i år er gået? Kanon godt. Kanon godt. Jeg er meget glad og tilfreds. Der har været faktisk til tider virke. Jeg har været i tvivl om, at alle ting kunne lykkes. Men heldigvis, jeg siger heldigvis, at alt med tålmodighed, men det lykkes. Hvad synes du om kvaliteten af udstillingen? Meget barriere. Meget barriere. Og der er kommet meget ros. Jeg er meget glad, at der er kommet så mange pæne bemærkninger.
Vi er kommet til den sidste time her i HandiArt 2016, og vi er meget glade for alt, som der er gået. Og der vil jeg meget taknemmelig til alle frivillige, der har været med til at hjælpe, og det blev til noget. Men vi er også dybt taknemmelige til alle de virksomheder og organisationer, der har støttet os økonomisk til at gøre, at det blev en virkelighed. Så turen er kommet til en af vores sponsorer på HandiArt 2016. Det er Martin Bage Sørensen fra Arbejderne og Landsbanken her i Næsten. Jamen, god eftermiddag alle sammen. Jeg hedder Martin Bage Sørensen, som her han sagde, jeg kommer fra Arbejderne og Landsbanken her i Næsten, hvor jeg er filialdirektør. Ja, jeg får lov til at holde afslutningstalen her i dag, og det er jeg rigtig glad for. For jeg synes, det er et rigtig godt arrangement, jeg har været rundt og snakket med jer. Jeg ser, at det giver jer noget, det her. Og det her er jo på tværs af alle mulige og gode mulige landegrænser. Der er folk her fra Tyskland, fra Spanien, fra Serbien, fra Colombia, fra Norge. Og selvfølgelig også nogle lokale kunstnere. Og jeg synes, at det her er et vanvittigt flot arrangement, som jo er det eneste mig bekendt, der er i hvert fald i Danmark, måske i verden, det ved jeg, men i hvert fald i Danmark. Så det synes jeg er rigtig flot. Nu så jeg jo avisartiklen i dag, der stod, det var næste kunstforening, det er ikke det, kulturforeningen. Så jeg synes, vi skal give kulturforeningen en kæmpe hånd for det, som vi står i her. Jeg har ikke været rundt hos jer alle sammen. Jeg har været rundt og kigget lidt på nogle af de fine kunstværker, der er. Og jeg vil sige, der er mange, eller flere af dem, der sagtens kunne være nogen, der hang nede i banken eller hjemme hos mig selv. Det er rigtig fine værker, jeg har lavet. Så dem skal I være stolte af. Det her er min første HandiArt besøg. Det er nok ikke det sidste. Jeg synes, det har været rigtig inspirerende. Dem, jeg også har talt med, som har været, har fulgt den gennem de seneste, 14 år? Ja, seneste 14 år. De siger også, at der er sket rigtig meget kunstnerisk igennem, og også i kvæl, der kommer flere kunstnere. Og det er jo en rigtig god måde, at man på tværs af landegrænser, handicap, personlige overbevisninger, kan mødes om kunsten. Og kunst, jamen hvad er det? Det er jo egentlig op til os selv at vurdere, hvad det gør ved os. Så I skal absolut ikke være i tvivl om, at det, I har lavet, er noget særligt, og I er noget særligt. I er nogle særlige kunstnere. Så jeg synes også, det skal I også selv give jer en stor hånd for. Tak fordi I måtte komme, og rigtig god weekend, når I når til. Voted, and it goes to Kelly Arantes from Spain, and the reason why Kelly has got her third prize is because Kelly is extremely good for portraits. Kelly's portrait of two elderly people is unforgettable. They smile to the face, one became quite touched. So congratulations, Kelly. The second prize goes to Alex Urbano. Wow! The reason is because Alex is simply so expressive. He holds deep feelings and passes them so personally. Alex is also clever and very original. Congratulations, Alex. The first prize, the Artist of the Year of the HandiArt 2016 is Christine Louise Hansen. Hun får sin første præmie, fordi hun er så ung.
kun 23 år, men allerede så fantastisk professionel og har utrolig mange idéer. Tillykke, Christine.